Jamen, det er sådan meget at sætte ting i perspektiv, altså sådan i træning, og hvis du mærker noget, sådan tænk over, hvad der er bedst på kort og lang sigt. Og det er sådan meget før, der føles det bedst, hvis du fx havde ondt, bare bide tænderne sammen, bare fortsætte, for at de andre ikke skulle tænke, at du går ud igen, fordi det bliver lidt hårdt eller noget. Men ligesom tænk på, at hvis jeg går ud nu, så kan jeg måske undgå at blive skadet, i stedet for at du fortsætter og så risikerer at være ude i 8 uger. Så det er sådan meget at sætte ting i perspektiv. Jeg har haft en målsætning med hver træning, hver kamp, for at kunne lukke alt det ud, som kommer rundt om mig. For det er jo det, jeg har haft det svært med. Så det med at kunne skrive et mål ned, og så hele tiden holde fokus på det, og hvis der kommer noget andet, kommer noget udefra, som jeg ikke vil høre, så hurtigt kunne vende tilbage til det fokusområde, du nu engang har, som måske kunne være at løbe en masse meter. Så blive ved med det, selvom du lige pludselig tænker, ej, nu er det godt nok synd for mig, nu bliver det for hårdt. Og så kunne komme tilbage, og så fortsætte med at løbe. Så det er helt klart været det med at finde fokusområder.